I denne video vil jeg tage igennem salgsmodulet i Axify-platformen. Hvis jeg har set video med den generelle indflyvning til Axify-platformen, så jeg, at salgsmodulet var en af de primære moduler i løsningen. Og modulet består af et sæt standardrapporter, som I kan se heroppe i min navigation i toppen. Så jeg har et globalt salgsoverblik, som er det, jeg står på her. Jeg har noget omkring profit, jeg har order intake, jeg har et salgsforecast, og så har jeg nogle specifikke rapporter til sælgere og noget omkring produkter og kunder. På siden her, der ser vi som sagt det globale salgsoverblik. Så hvis man nu eksempelvis er en virksomhed eller en koncern, hvor salg sker for flere datterselskaber, jamen så vil det her være et konsolideret overblik, hvor man altså ser salg på tværs af de forskellige selskaber. Og der kan selvfølgelig være noget intercompany, man skal have håndteret her. Så når jeg ser 129,3 millioner her, I kan se heroppe, at jeg kan skifte mellem de forskellige rapporteringsvalutaer, som vi anvender i virksomheden, jamen så er det jo knap 130 millioner euro i omsætning år til dato på tværs af vores koncerner, på tværs af de datterselskaber, vi har. Vi har den profit, der er kommet ud af det, og vi har en marginprocent hernede. Og det vi så ser hernede til venstre er en funktion, jeg personligt rigtig godt kan lide. Her kan jeg skifte imellem det, vi kalder det dimension her. Det betyder egentlig bare, at det er sådan de her centrale forretningsdimensioner, man anvender i virksomheden, så jeg kan skifte imellem de forskellige selskaber, hvis vi opererer inden for forskellige regioner, eller det kunne være forskellige kunde- eller produktsegmenter. Hvis I var fortalt omkring sådan den overordnede indflydelse i Axify, så sagde jeg også, at der er ikke to kunder, der er ens, når det kommer til eksempelvis salgsrapportering. Så det her det er et eksempel på noget af det, der også vil blive tilpasset til den enkelte kunde. Altså, hvad er det for nogle dimensioner, man egentlig anvender i virksomheden? Det har typisk også noget at gøre med, hvad er det, man budgetterer på. Jeg kan godt lide det her overblik med, at jeg kan se i det her tilfælde mit budgetindeks på tværs af de her forskellige dimensioner, og jeg kan se de forskellige dimensioner ved bare at klikke på den her filtreringsmulighed hernede. Og det er jo som et alternativ til at have en masse forskellige rapporter, så vi kan godt lide tanken om at holde det, i hvert fald når vi starter den globale salgsrapportering, og holde det på så få rapporter som muligt, fordi det gør forankringen bedre, og det understøtter den her ensartede version af sandheden, fordi vi alle sammen har det samme udgangspunkt, og vi kigger på de samme rapporter. Så den er sådan meget besvarer spørgsmålet, hvordan går det hurtige overblik, så meget med det her med budgetindeks, og det her med udviklingen i løbet af året, hvor vi kan sammenligne hver enkelt måned realiseret i forhold til budget, og i forhold til sidste år, og også se budgetindekset måned for måned. Og så har vi sådan en funktion heroppe, hvor vi kan skifte mellem måden, den her udviklingsgraf, den opfører sig på. Så hvis jeg klikker på den her YTD i stedet for, som er forkortelse for year to date, altså år til dato, så akkumulerer den op i løbet af året, i stedet for at vise tallene relativt, eller de absolutte tal inden for hver måned. Hvis man ikke kender Power BI, så vil man blive glad for den her dynamik, der vil være. Så det her med, at hvis jeg gerne vil se udviklingen specifikt for, det er selvfølgelig anonymiseret data, det her med region 7, så klikker jeg bare på den, og så ser jeg udviklingen specifikt på den region herovre til højre. Så der er rigtig mange indsigter at hente i en simpel rapport som den her, og det er egentlig det, der er udgangspunktet. Den kan bruge så mange, fordi der er så mange forskellige snitflader at tage på den. Og noget af det, vi altid bygger ind i en salgsrapportering, det er jo det her med, vi har jo både nogle salgsordre, som er faktureret, og vi har nogle, der er åbne, og så kan det være det her mellemstadiet, hvor de er leveret, men ikke faktureret endnu. Så det her, det er jo overblikket på tværs af alle salgsordre, hvis man ønsker at kigge specifikt på det, der er faktureret. Det kunne jo godt give mening, når vi snakker budgetsammenligning, så vælger man bare det i sådan en ordrestatus her. Det skal modelleres på en helt speciel måde, fordi åbne salgsordre og fakturerede salgsordre, de ligger faktisk typisk forskellige steder i et kildesystem og i forskellige tabeller. Så det er bygget på en speciel måde, for at man kan opnå den her funktionalitet, hvor man bare skifter dem. Så er der en profitside også. Det, man lægger mærke til her, det er jo, at selve layoutet er jo fuldstændig identisk med salgsoverblik i forhold til, hvor er det, vi har vores nøgletal hen, hvor er det, vi har en udviklingsgraf, hvor er det, vi har vores, i det her tilfælde, så er det så margin, altså det, der svarer til dækningsgraden på dansk, i stedet for budgetindeks, vi viser, men igen på tværs af de samme dimensioner, altså samme valgmuligheder på dimensionssiden, som vi havde før.
Så det er en anden, det er et anden indgangsvinkel, vi har her. Det er noget andet, vi kigger på, men det føles langt hen ad vejen som den samme rapport, fordi layoutet og funktionaliteten er fuldstændig ens. Så det er også sådan et designprincip, vi godt kan lide at følge. Den der bliver sådan, det ikke skal føles som om, at man som bruger, der skal adoptere den her løsning, skal forholde sig til 20 forskellige rapporter. Order intake kigger så selvfølgelig meget specifikt på, hvad har vi fået ind af nye ordre i perioden. Så når jeg har valgt 2022 heroppe, det er selvfølgelig fordi det er statisk dummy-data, så kigger jeg på det ordreoptag, jeg har haft i den her specifikke periode. Så jeg har nogle forskellige tal heroppe. Jeg har et open order amount her. Det vil faktisk altid være min åbne ordrebeholdning. Så hvad har jeg totalt af åbne ordre i systemet lige nu? Hvor meget har vi indtastet i den her periode? Altså det vil sige, hvad har det faktiske indtægt været? Og her skelner vi altså ikke mellem, hvad der er faktureret, og hvad der stadigvæk er åbent. Det er rent inflow, altså indtægt, vi har i perioden her. Og så kigger vi på, hvad står der egentlig til forsendelse i perioden. Så det er sådan lidt et sekundært tal. Det primære i den her, det er selvfølgelig ordreindtægget. Og igen, som vi havde på de to andre sider, vi holder fast i den her metodologi med at skifte på tværs af nogle prædefinerede eller udvalgte dimensioner. Og nu sammenligner vi så bare dette års ordreindtag med sidste år. Altså det vil sige, har vi haft det samme aktivitetsniveau, som vi havde sidste år. Og her kan vi så gå ind og kigge på de enkelte, hvis vi vil gå ind og, ligesom vi kunne før, vælge de enkelte regioner. Og så se en ordreliste herover til højre, og se, hvordan det her ordreindtægt, det ligesom har forløbet sig i løbet af året, og vi kan se, hvis der er noget, der stadigvæk er åbent, og det ser selvfølgelig lidt sjovt ud her, fordi det, som sagt, det er nogle statisk dummy data, men det er det, der er tanken med det. Så det er ligesom en anden vinkel. Nu havde vi noget omkring salgsoverblik og opfølgning i forhold til budget, vi havde noget om probabilitet, og nu kigger vi altså på indtægt her, altså hvor godt går det med at få nye ordre i systemet sammenlignet med sidste år, altså en sammenligning på sidste år. Næste rapport, det er en, vi kalder forecast her, hvor vi er inde og kigge på en kombination af det her, vi sådan begynder at kombinere de forskellige måltal med hinanden. Så vi kigger igen udgangspunkt i år 2022 her. Vi har et tal her, der viser os, hvad har vi faktureret over til dato. Vi har et tal her, der viser os, hvad har vi der åbent, som vi forventer at skulle levere inden udgangen af det budgetår, som vi kigger på her. Altså det vil sige, hvilke åbne år, der har en ønsket forsendelsesdato eller en planlagt forsendelsesdato i det her tilfælde i 2022, fordi det vil jo formentlig også være den dato, hvor vi fakturerer ordren, og dermed er det også den dato, hvor vi vil indtægtsføre det. Så hvis vi kombinerer faktureret over til dato med det, vi har åbent, som vi forventer at realisere inden udgangen af budgetåret, hvis vi sammenligner det med, hvad vores budget for året er, jamen så får vi jo en eller anden form for afvigelse af det, og det giver os jo så en idé omkring, om vi er on track i forhold til det budget, vi har lagt, men netop at kigge på realiseret, og det vi kan forvente at få ind. Og nu kigger vi jo så på et helt år ad gangen her, men det kunne jo så være, at man valgte at filtrere det ned på en specifik måned eller et specifik kvartal, for hele tiden at have en idé omkring, jamen når vi det, eller når vi det ikke, og skal vi måske trykke ekstra på nogle steder, eller iværksætte nogle aktiviteter for at forbedre vores order pipeline. Det er jo selvfølgelig alt afhængigt af, hvilken type virksomhed man er, og hvor lang lead time der typisk er på sådan noget. Men det kan man jo så styre ud fra, hvilken periode man kigger på. Vi holder igen fast i vores tanker om at se det på tværs af de her dimensioner, så vi kan se for hver dimension, i det her tilfælde er det vores kundesegmenter, jamen den sorte vandrette streg, det er vores budget for perioden, altså det vil sige for hele året her. Og så kan I lige se, at vi for eksempel er på segment 1, der er vi jo så for længst i mål på det, vi har faktureret, men vi har også en lille smule åben ordrebeholdning. Og der kunne så være nogle scenarier, hvor vi ligesom siger, at vi har ikke nået det i år, baseret på, at vi har faktureret, men med det, vi har i vores order backlog, så kommer vi faktisk til at nå vores budget, hvis, når perioden den er slut. Yes, så opsummeret, at vi har igen salgsoplæg, budgetsammenligning, profitabilitet, ordreindtægt, og nu har vi så også noget fremadskuende, hvor vi ligesom forsøger at besvare spørgsmål, jamen når vi det budget, vi har lagt for perioden. Og så den sidste, jeg lige vil vise her, det er en produktvisning, og den bliver sådan lidt mere specifik.
det der sådan, vi skal holde øje med hernede, det er jo tabellen i bunden, hvor vi så har de forskellige produktsegmenter, vi opererer med her, hvor vi så kan følge dem og se, hvor mange stykker har vi afsat i år, igen sammenlignet med sidste år. Hvad har vi omsat for på de her produktgrupper, og hvad tjener vi egentlig på de forskellige grupper, og så er der også noget mere rabatprocent, og hvor meget af det kommer så retur. Igen afhængig af hvilken type virksomhed man er, med returnering, returprocent og så videre, kan være mindre eller mere relevant. Og så kan jeg folde dem ud her og se de enkelte varenumre hernede. Og princippet lave en ret omfattende analyse på mit produktmix, og i forhold til, hvad jeg sælger, hvad jeg ikke sælger, hvad jeg tjener på de enkelte produkter, bare ved at tage udgangspunkt i en rapport som den her. Så det her, det er igen, som jeg også nævner i indflyvningen til platformen og X-Factor-platformen generelt, så det her er jo et udgangspunkt, det er en version 1, og så ligger der jo en datamodel nedenunder, hvorpå man kan bygge en masse nye rapporter, som måske er mere operationelle, mere detaljerede, og måske mere er specifikt lavet til meget specifikke brugsscenarier, hvor det her, det er jo sådan meget overordnet salgsrapportering, vi snakker om her. Men det giver alligevel en god idé omkring, hvad er det rent faktisk for nogle data, som man skal have til rådighed i en datamodel, der skal understøtte salgsrapportering. Hvis man kan forlade sådan noget som det her, så er man allerede rigtig langt, fordi rapportudviklingen derfra, det vil langt hen ad vejen være at lave det her produkter. Så uanset om I sidder og overvejer at købe en Actify-løsning eller ej, så har I hvert fald nu noget inspiration og måske en checkliste til en salgsrapportering, hvis I sidder og føler, at den er I ikke rigtig lykkes med at få til at sidde i skabet i nu. Bliv gerne hængende at se nogle af de andre videoer, der ligger på hjemmesiden her, hvor jeg laver en lignende gennemgang af de andre moduler, vi har i Actify-løsningen. Og så sidst men ikke mindst, hvis I gerne vil høre mere, have en live demo af det, jeg viser her, og en snak omkring, hvordan kunne det eventuelt passe til jer, og den salgsrapportering, I kigger ind i, og ultimativt, jamen er Actify-løsningen en kandidat til det, jamen så book et møde, og så tager vi selvfølgelig en helt uforpligtende snak om det. Tak fordi I så med.